Hvad gør man ikke for en gratis velsmagende hotdog? En far og en søn samt andre af det mandlige køn var ikke i tvivl, da de lørdag den 21. august passerede en event ved børnenes kontors pølsevogn på Strøget i Aarhus. De lod sig frivilligt hoppe i en kjole, fik taget et billede og modtog som tak en hotdog af eventmagerne. Men hvad gik budskabet egentlig ud på? Jeg har indtryk af, at det er fordi, man laver en happening omkring det, at man kan klæde sig, som man har lyst til. Og det er okay også for mænd at gå i kjoler. Så at en tøj identificerer ikke nødvendigvis dit køn. Og nu kan man jo også sige, at kvinder jo gennem lang tid har gået i bukser. Ja, det må man sige til. Det har jeg ikke noget i vejen med. Nej. Men det er første gang, jeg går i kjole. Lige bortset fra sidste skoledag på handelsskolen, der havde jeg også kjole på. Det er multikunstneren Irvin von Bekovic, der er der står bag et velgørende arrangement til fordel for børn. Jamen, ideen den opstod egentlig, fordi jeg så et opslag på en af mine kollegaers Instagram-side, hvor hun lægger et billede op af sin dreng, som har fået en kjole og overvejer at tage den på i skole. Og så er projektet her en med Louise og jeg, vi har talt om tidligere hen, og så tog jeg fat i Louise og sagde, nu skal det være. Og så gik vi i gang. Meget kort tid efter. Jamen, jeg tænkte for det første, at det var okay, det er anderledes det her. Hvad giver det, og hvad kan man gøre med det? Og da vi begyndte at snakke om, at børn også har lyst til, at drenge også har lyst til at gå i kjoler, at det her det måske kunne være en rigtig fedt emne at tage op, så synes jeg bare, at så skulle vi jo gøre det. Altså, hvorfor ikke bryde tabu, og så lad os snakke om, at der ikke er noget, der hedder køn eller beklædning længere, men der er noget, der hedder menneske bagved, så er det jo lige meget, hvad man har på. Ja. Jamen, altså, jeg omtaler jo mig selv som multikunstner, fordi jeg er en person, der godt kan lide at have mange bolde i luften. Så ja, jeg laver mange kreative ting, mange provokerende projekter, tror jeg, vil kalde det. Ja. Godt lide at skabe lidt røre i andedommen. Og så på lørdag, der holder vi simpelthen vores fanisering, og det er en fanisering af det her portrætserie af de her mænd i kjoler. Vi håber på at se rigtig mange mennesker, der vil gerne vil komme og støtte den gode sag. Alt salg går til børnenes kontor, og vi synes, børnenes kontor er et rigtig godt sted at få pengene hen. Det støtter børn i en god trivsel og hverdag. Og så håber vi bare på at holde en fest på lørdag nede på Kromosomen på Nørre Allé 66 kl. 13. I har også en fotograf med? Ja, vi har Maja med, som er tidligere elev på den skole, hvor jeg arbejder. Som var mega frisk på lige at komme ud og knipse nogle billeder. Nej, ja. Det har vi ikke set før, mænd i kjoler, men det er da sjovt. Så nu kender jeg jo Louise, hun har arbejdet for mig en gang, så hun var heldigvis så frisk at komme og spørge, om vi var med på det her. Det er vi selvfølgelig. Ja. Vil du selv være med på den? Altså, nu er jeg jo ikke kendt for at være pivet, men lige sådan i arbejdstiden og sådan en kjole, det gik sgu ikke i dag. Nej, okay. Ja. Men hvis jeg har fri, så ja. Please.